الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين وأشرف خلقه أجمعين سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين وهداة الميامين لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لترى بمقدمه الفداء واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله سبير فوات الله سبحانه وتعالى أكسبت يا سأل سمس فيس يا سبستريبل سيتنا هي ليمون سمبيه فيندو تشفايس إنمل den her gang desværre. Vi fortsætter vores diskussion. I dag kommer til at være vores afsluttende diskussion. Og måske havde jeg jo ikke forudset det her på en god nok måde, men som sagt, så ville det være umuligt at gå igennem alt, hvad der kommer fra fødslen frem til døden på 4 lektioner. Og plus, vi missede også en lektion, da en af dem ramte Lærer Lille Redder. Men vi har fået en overordnet forståelse af de her forskellige anbefalede handlinger. Og der er så mange af dem, selv når det kom til vores diskussion, som vi var i gang med at snakke om, blandt andet det, der hedder fødselsetikette. Der nåede vi kun at snakke om nogle enkelte ting. Jeg nævnte ikke engang alle de ting, der er nævnt i fødselsetikette. Jeg har specifikt udvalgt nogle ting, som vi snakkede om. Og blot der kan I se, at hvor lang tid det tager blot at snakke om det første stadie, som kun omhandler det, at man kommer til verden, hvilke rettigheder der er, hvilke gode anbefalede handlinger man så kan udføre. Så det er et emne, som strækker sig meget vidt. Det er et emne, som er meget bredt. Det er et emne, som indeholder utrolig meget. Og det er noget, som vi umuligt kunne gå igennem, men indsatler så måske fremadrettet i fremtiden om ikke så lang tid, så kan vi måske have et forløb, som er måske lidt mere dybdegående omkring de her specifikke handlinger, som man kan udføre, som skal hjælpe os med at opnå den her specifikke spiritualitet og opnå et nærhed til Allah subhanahu wa ta'ala. Sidst, da vi talte om de her anbefalede handlinger, så var det omkring det, der hedder fødselsetikette. I dag vil jeg blot nævne nogle af de her forskellige ting, afslutningsvis i forhold til de anbefalede handlinger, der eksisterer i fødselsetikette, og de anbefalede handlinger, der eksisterer omkring det, der hedder fødslen og efterfølgende. Og så vil jeg også gerne til sidst afslutningsvis fortælle jer en anden meget vigtig pointe omkring de her diskussioner, de her lektioner, som vi har. Ikke kun nødvendigvis omkring de anbefalede handlinger, men generelt set alt, hvad der omhandler islam og reglerne inden for islam. Sidst, da vi nævnte de anbefalede handlinger omkring fødselsetikette, så nævnte vi blandt andet den her beretning fra profeten sallallahu alaihi wa alihi, hvor Umme Salama, hun kommer over til profeten sallallahu alaihi wa alihi, og så siger hun til profeten, ja Rasulullah, hvordan kan det være, at Allah subhanahu wa ta'ala har givet alt det gode til mændene, og der ikke er noget tilbage til os kvinder? Hvorfor er der ikke noget tilbage til os kvinder? Det der spørgsmål stiller Umme Salama til profeten sallallahu alaihi wa alihi. Og man kan allerede godt se, at det ligger i spørgsmålet, som hun stiller til profeten, at mænd har det godt i islam, kvinder har det ikke så godt i islam. Baseret på det, som hun siger her i den her beretning. Til det kigger profeten på Umme Salama, og så siger profeten til Umme Salama, at kvinder, det de har fået, det er meget anderledes end det mændene har fået, men der ligger utrolig meget utrolig mange velsignelser og belønninger i det, kvinderne har fået, som ikke kan sammenlignes med det, som mændene har fået. Profeten giver blot et eksempel, og da det omhandler fødselsetikette, og beretningen også er nævnt i den her anledning, så omhandler det der hedder fødsel, og det, der hedder at være gravid for en kvinde. Profeten nævner til Umme Salama, at blot det, at en kvinde bliver gravid, og hun er gravid i 9 måneder og går rundt og bærer på det her barn i 9 måneder, det giver Allah subhanahu wa ta'ala så mange velsignelser og belønninger til den her kvinde, som er, og det har jeg skrevet ned, hvor profeten nævner det i forskellige stadier, blot det, at hun er gravid, så er det som om hun faster hver evig eneste dag i alle de 9 måneder, som hun er gravid. Hun får samme belønning, som hvis hun har fastet i alle de 9 måneder i træk. Og det er som om, at hun har været vågen hver evig eneste nat i alle de her 9 måneder, og kun tilbedt Allah subhanahu wa ta'ala. Hun vil få alle de samme belønninger, som hvis en person gjorde det. Og ligeledes så siger profeten til hende, at i de her 9 måneder, så er det som om hun har udført jihad med sit eget liv, og alt hvad hun ejer på Guds vej. Blot det, at hun er gravid, en helt naturlig, almindelig ting for en kvinde gennem hendes liv, er, at hun bliver gravid, og hun føder et barn.
blot det stadie af, hvor hun bliver gravid, og hun er gravid, og hun bærer rundt på barnet i 9 måneder, der ligger der alle de her belønninger i det. Hvordan skulle en mand opnå belønningerne af de her forskellige ting? Jamen, så bliver han nødt til at udføre det. Han bliver nødt til at fase det i de her 9 måneder i træk. En mand bliver nødt til at være vågen i 9 måneder i træk og tilbede Allah subhanahu wa ta'ala hver evig eneste nat for at opnå den samme slags belønning og velsignelse. En mand bliver i de her 9 måneder nødt til at udføre jihad med sit eget liv på spil og alt, hvad han ejer på spil for at opnå samme belønning, som en kvinde får, blot for hvad? For at hun bærer rundt på et barn, som er hendes eget. En helt naturlig ting. Da Rasulullah nævner den her vigtighed, kvinden har, og den her velsignelse, Allah subhanahu wa ta'ala har givet kvinden, så kan Umme Salma godt se det her. Hun kan godt se, at der ligger noget her, hvor Allah subhanahu wa ta'ala, han har fordelt det. Allah, han er retfærdig. Det er jo en af vores trosartikler. Det er vores anden trosartikel. Vores usule din, som vi kalder det. Efter at vi tror på, at Gud er en Gud, så tror vi på, at Gud er retfærdig. Vi tror på ligeværdighed mellem de forskellige køn, de to køn. Men ligeværdighed betyder ikke, at alt det, som manden han gør, det skal kvinden også gøre. Alt det, kvinden skal gøre, det skal manden også gøre. Gud har fordelt det på en retfærdig måde. Gud har også givet belønninger og velsignelser på en lige fordelt og ligeværdig måde. På den her måde så opnår kvinderne her... Undskyld. Sådan der. På den her måde så ser vi, at baseret på denne beretning, så opnår de her kvinder utrolig mange belønninger. Baseret på hvad? Baseret på noget, der er helt naturligt. Hvorimod en mand, han skal ud og stræbe, arbejde hårdt for det. Han skal udføre jihad på Guds vej i 9 måneder i træk. Han skal holde sig vågen hver evig eneste nat i 9 måneder i træk. Han skal faste hver evig eneste dag efter hinanden 9 måneder i træk, for at kunne opnå samme belønning, som en kvinde får, blot ved det, at hun er gravid. Så her, så synes jeg, det understreger meget, meget godt, hvordan Allah subhanahu wa ta'ala har fordelt det, og hvordan Umme Salamas spørgsmål bliver besvaret af den hellige profet, sallallahu alaihi wa alihi. At den idé, hun havde omkring, at Allah har givet mændene alt det gode, og kvinderne er efterladt med intet godt, jamen det bliver besvaret på bedste vis af Rasulullah, sallallahu alaihi wa alihi. En anden ting, man også kan nævne her, det er, at når det kommer til for eksempel, de obligatoriske bønner, så er I alle sammen klar over, at man får flere belønninger, hvis man tager til moskeen og beder sin obligatoriske bøn i moskeen. Moskeen er et helligt sted i islam. Tager du til moskeen og beder din bøn, jamen, så ligger der en hel masse belønninger i det, og du får ud over det, som du vil få ved at bede derhjemme eksempelvis. Og vi har tidligere talt om, at der er noget, der hedder de obligatoriske handlinger, så er noget, der hedder de anbefalede handlinger. De obligatoriske, det minimum, som du skal udføre. Så der ligger noget godt i det, men det er minimumsgrænsen for, hvornår du bliver betegnet som at være en god muslim. Men for at være en bedre muslim, og for at være en, der stræber, en, der ønsker at opnå nærhed til Allah subhanahu wa ta'ala, så bliver vi nødt til at stræbe en smule mere. Og når man så stræber en smule mere, så opnår du et højere stadie for hver gang, du gør det. Når det så kommer til den obligatoriske bøn, som man beder 5 gange om dagen, så kan man bede den derhjemme, jamen, så har du udført din minimumspligt, som man kalder det, det obligatoriske. Jamen, tager du ned i moskeen og bevæger dig ned i moskeen og beder din obligatoriske bøn i moskeen, så får du mange flere belønninger. Men her så er der igen en forskel mellem en mand og en kvinde. I en beretning, der finder vi, at der bliver nævnt fra en af vores aima alaihimus salam, at masjidu imratin baytuha, hvilket vil sige, at en kvindes moské, det er hendes eget hjem. Det vil sige, den belønning, en mand får ved at gå ud af sit hjem, træde ned i moskeen, bede sin morgenbøn der, bede sin dhuhr og asr bøn der, bede sin maghrib og isha bøn der i moskeen, og gå ned i moskeen hver gang og bede den bøn, den belønning får kvinden bare ved at bede sine obligatoriske bønner i sit hjem. Blot ved at blive i sit eget hjem og bede sine bønner der, så får hun den samme belønning, som manden får ved at gå ned til moskeen og bede sine bønner. Hvis manden så bliver derhjemme og bærer sine obligatoriske bønner, jamen så får han hvad? Han får det helt basale og helt det pligtopfyldende belønninger, som han skal få. Her kan man igen se den her forskel, der er. Og at Allah subhanahu wa ta'ala har velsignet kvinder med noget, som han ikke har velsignet mænd. Og på en anden måde kan man også sige, at der også er blevet velsignet nogle ting til mænd, som kvinder ikke er blevet velsignet med. Men det allesammen er ligeværdigt. Det allesammen er et større og bredere perspektiv, man skal se det fra. Eksempelvis når man ser på de her forskellige diskussioner omkring ligestilling og islam, så hører man ofte, at folk de udplukker og udvælger noget specifikt inden for islam. Eksempelvis, hvordan kan det være, at en kvinde hun arver halvdelen af, hvad en mand arver?
Hvordan kan det være? Hvordan kan det være, eksempelvis en kvinde skal gå med hijab? Hvordan kan det være, at de har forskellige love, der gælder inden for islams rammer? Hvordan kan det være, at de er således, at der er noget, der gælder for en kvinde, men der er noget, der ikke gælder for en mand? Og der er noget, der gælder for en mand, men det gælder ikke for en kvinde. Hvorfor er det således? Hvorfor er der ikke det, man kalder for ligestilling? Når de så udplukker de her specifikke ting, så er det fordi, de ikke ser på islam fra et større perspektiv, et bredere perspektiv. Ser du på islam fra et bredere perspektiv, så forstår du, at det alt sammen hænger sammen. Det alt sammen hænger sammen, og det er meget nøje tilrettelagt af Allah subhanahu wa ta'ala. Blot et eksempel for at besvare for eksempel en af de her spørgsmål, der kunne opstå, det er, hvorfor arver en kvinde halvdelen af det, en mand arver? Hvorfor gør hun det? Er der nogen af jer, der måske har en idé omkring det? I har sikkert hørt det før. En kvinde arver halvdelen af det, en mand arver. Men hvorfor skal det være sådan? Det er jo uretfærdighed, når man tænker på det. Fordi vi har udplukket den her specifikke lov fra islam, og vi kun ser på den her lov som et enkeltstående tilfælde, og som for sig selv, så ser vi det som noget uretfærdigt. Men ser man på det fra et større og bredere perspektiv, hvor man samler islam som en hel pakke, så vil man automatisk og meget, meget naturligt kunne se, at det hele hænger sammen på en meget, meget retfærdig måde. Er der nogen, der kender til årsagen til, eller måske ikke årsagen, men en af, hvad skal man sige, måderne, hvorpå man kan besvare det her spørgsmål? Så er det en, der skriver, at det går op i en højere enhed, fordi hun får sig en partner, som har den anden halvdel. Okay. Så lige kigge på det første svar her. Jeg læser lige op igen. Det går op i en højere enhed, fordi hun får sig en partner, som har den anden halvdel. Hun har en partner, som har den anden halvdel. Jeg tror ikke, jeg forstår det helt. Det er mit spørgsmål går ud på, det er, at i islam, der siger loven i islam, og Allah subhanahu wa ta'ala's lov siger, og det her det er faktisk skrevet i den hellige Koran, så det er ikke en beretning, som vi udleder det fra. Det er faktisk fra den hellige Koran, som vi får derfra. At en kvinde, hun kommer til at arve halvdelen af det, en mand kommer til at arve. Det vil sige, forestil jer, der er en fader, moderen er gået bort for længst, der er en fader, han er alene, han har en søn. Kan alle høre mig? Okay, alhamdulillah. Jeg ved ikke, hvad der skete. Den gik lige ud. Men her så er der en, der har skrevet, det går op i en højere enhed, fordi hun får sig en partner, som har den anden halvdel. Mit spørgsmål, det var meget simpelt, det er, i islam har vi nogle specifikke love. En af Guds love, det er, at forestil jer en mand, han har en søn og en datter. Han har ingen andre familiemedlemmer, han har ikke nogen hustru. Når han går bort, så arver de her børn noget. Drengen arver det dobbelte af det, kvinden arver, altså datteren. Det vil sige, en mand arver det dobbelte af det, en kvinde arver. Og en kvinde arver halvdelen af det, en mand arver, med andre ord. Hvorfor er det således? Når man kun udplukker en specifik lov i islam på den her måde, så er det da klart, at det ser meget, meget uretfærdigt ud. Men ser man på det fra et større og bredere perspektiv, sammensat med alle de andre love, der eksisterer i islam, så burde man kunne svare på det her på bedste vis, hvor man kan se, at det er fuldstændig retfærdigt, baseret på Guds lov og baseret på den retfærdighed, Gud han har. Så har du skrevet videre, altså hvis kvinder fik 30%, og manden altså altid får 70%, så ved at hun bliver gift, så er hun og manden 100% dækket. Nå, på den måde. Ja, okay. Jeg kan godt se det. Så er der en, der har skrevet, at mænd er også forpligtet til at forsørge andre, f.eks. familie. Hvorimod kvinden ikke er, så kvinden ville teknisk set nok arve alt til sig selv, hvorimod manden ville skulle dele og egentlig ikke arve mere til sig selv. Det er fuldstændig korrekt. Der har du igen set det fra det bredere perspektiv, det større perspektiv. Og igen, den søster, der delte det op i de forskellige procenter, det er også på samme måde. Når du ser på det fra det bredere og større perspektiv, så forstår du, at Allah subhanahu wa ta'ala har tilrettelagt den her lov på en meget, meget retfærdig måde. I islam, så kigger man på lovene sammensat. Man kigger ikke på én lov for sig selv. Det vil sige, når en mand arver det dobbelte af en kvinde, og en kvinde arver det halve af det, manden arver, så er det fordi, fra det bredere perspektiv, så er manden den i familien, der altid skal forsørge. Manden er forsørgeren. Det er en pligt for manden at forsørge sin familie, sine børn og sin hustru. Det er en pligt. Det er ikke en pligt for kvinden at gå ud og arbejde. Det er ikke en pligt for kvinden at tjene penge, så hun kan
forsørge sin familie, sine børn, sin ægtefælle og sig selv. Nej, det er ikke kvindens pligt på nogen som helst måde. Hun kan gøre en god ting og gøre det og hjælpe til, men det er ikke en pligt for hende. Det vil sige, hun skal ikke gøre det. Det er ikke obligatorisk for hende. Hvorimod det er obligatorisk for manden. Derfor så siger man, at hvis man tager det her i mente, og man tager også det her i betragtning, så forstår man, at det giver fuldstændig mening. En mand, han har en pligt i islam, og det er, at han skal forsørge sin familie. Det vil sige, at han skal forsørge sin hustru. Han skal forsørge sine børn. Det er hans pligt. Det er obligatorisk for ham. Derfor arver han også det dobbelte. Og når det kommer til det sidste, så kommer han sikkert til at stå med mindre eller med det samme, som en kvinde gør. For alt, hvad hun arver, det er hendes eget. Det har manden ingen ret over. Med andre ord, når vi kun snakker om rettigheder. Så set fra det her perspektiv, så giver det fuldstændig mening. Jeg skal bare lige være sikker. I kan godt høre mig, ikke også? Alhamdulillah, rabbil alamin. Det jeg nåede til, det var i forhold til denne beretning, hvor vi ser, at Umme Salma, hun stiller profeten det her spørgsmål. Profeten, han nævner sig det her med, hvilke belønninger kvinden får blot for, at hun er gravid med det her barn. Profeten, han nævner det her stadie af, hvor hun er gravid, og der nævnte jeg allerede de her fire forskellige ting, som hun får af belønninger. Det, at hun er fastende i alle de 9 måneder, den samme belønning får hun. Det, at hun er vågen hver evig eneste nat i de her 9 måneder, hun er gravid, og hun får hvad belønninger for? At være tilbydende i alle de her 9 måneder. Den tredje ting, som også blev nævnt, det er, at hun udfører jihad med sit eget liv. Den fjerde ting, det er, som om hun udfører jihad med alt, hvad hun ejer på Guds vej. Det er, som om hun har givet alt på Guds vej af, hvad hun ejer af sit liv i de her 9 måneder. Den belønning får blot for at være gravid. En helt naturlig og almindelig ting. Så nævner profeten til Umme Salma det andet stadie. Og det er, når hun så har født det her barn, når hun har født det her barn, så er der så mange belønninger i, at det, at hun giver fødsel til det her barn, at profeten siger, at der er ingen, der ved, hvor mange belønninger, der ligger i det. Selv profeten siger, at der er ingen, der ved, hvor mange belønninger, der ligger i det, at hun giver fødsel til det her barn, at hun føder det her barn. Og når hun så vælger at brystføde og amme det her barn, sit eget barn, så for hvert sug, det her barn tager, så får den her moder så mange belønninger og velsignelser af Allah subhanahu wa ta'ala. Det er som om hver evig eneste sug, det her barn det tager, så har den her kvinde befriet en slave hver evig eneste gang barnet tager et sug. Og den slave er ikke en hvilken som helst slave. I beretningen nævnes der, at den slave er en af Ismail alaihi salams børn. Så prøv at forestille jer, hvor mange belønninger der ligger i at befri en profets barn fra slaveri. Prøv at forestille jer, hvor mange belønninger der ligger i det. Igen siger profeten, der ligger der i det. Og så nævner profeten noget helt til sidst, de forskellige stadier. Han siger, når barnet så er færdig med at blive armet, og når moderen er færdig med at blive armet det her barn og brystføde sit barn, så kommer der en engel ned, og englen vil sørge for, at den her kvinde, hun vil blive tilgivet for alt, hvad hun har foretaget sig før det her punkt her. Alt, hvad hun har foretaget sig i forhold til synder og forkerte handlinger, det vil hun blive tilgivet for. Men prøv at se, hvor mange belønninger og forskellige velsignelser, der ligger i blot at gøre noget, som er helt naturligt. Og igen, som sagt, understreger det, en mand skal han opnå de her forskellige belønninger og velsignelser, så skal han udføre noget meget mere, og noget, der er meget, meget sværere. Jeg nævnte også beretningen i forhold til det, at en kvinde, der beder i sit hjem, hun får samme belønninger, som en mand ville gøre, hvis han beder i moskéen. Fordi en kvindes moské, det er hendes eget hjem, som der nævnes i beretningen. Derfor så skal vi anskue de her anbefalede handlinger som en slags konkurrence. En konkurrence mellem os. Der er en, der skriver noget her. Får kvinden så ikke flere belønninger af at bede i moskéen? Her der vil jeg sige, at når der nævnes i beretningen, at masjidu imra'atin baytuha, det vil sige, at kvindens hjem er hendes moské. Så hvis hun bærer i sit hjem, eller hun bærer i sin moské, der er det den samme belønning, hun kommer til at få. Fordi hendes eget hjem, det er hendes moské. Jeg håber, at du forstår svaret. Ja. Hvordan skal vi så anskue de her forskellige anbefalede handlinger? Hele det her forløb omkring, at vi har nogle handlinger, der er obligatoriske, som er kernen, og det er det pligtopfyldende, som vi skal udføre som muslim, som minimum for at være en god muslim. Og alt det andet, det er noget, vi stræber efter. Gennem de her forskellige anbefalede handlinger, der skal vi alle sammen konkurrere med hinanden. Vi skal se det som en konkurrence, hvem kan udføre flest gode handlinger. Ligeså vel som man konkurrerer i alt andet, så burde vi konkurrere i det, der hedder
anbefalede handlinger. Og konkurrere med hinanden på en måde, det betyder ikke, at jamen, så skal jeg gå hen og sætte mig ned i et hjørne, og så bare tilbede Allah, udføre alle de her forskellige du'as, og ikke gøre andet. Her kommer jeg til at nævne lidt senere hen, i forhold til de lærer al-qadr, der lige har været, og hvordan belønningerne er fordelt på forskellige måder der, inshallah ta'ala. I et vers fra den hellige Quran i surah An-Najm, vers nummer 39, der siger Allah subhanahu wa ta'ala, bismillah ar-Rahman ar-Rahim, وَاللَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى. Det vil sige, og der er ikke noget for mennesket, undtagen det, som de stræber efter. Det vil sige, som vi snakkede om helt til at starte med i det her forløb. Alt det, som vi gør i forhold til de anbefalede handlinger, det er der, hvor vi stræber. Det er der, hvor vi stiger i grader. Det er der, hvor vores niveau bliver hævet. Det er der, hvor vi kommer nærmere Allah subhanahu wa ta'ala. Hvorfor? Fordi vi stræber en smule mere. Vi yder en ekstra indsats for Allah subhanahu wa ta'ala. Og for os selv også. Fordi i bund og grund så er det os selv, der drager nytte af det. Vi drager nytte af at udføre de her specifikke anbefalede handlinger. Vi får et nærmere forhold til Allah subhanahu wa ta'ala gennem de her forskellige anbefalede handlinger. Verset i Quran, det fortæller os blot det, at mennesket, der er ikke noget til mennesket, undtagen det, som de stræber for, og det, de prøver at stræbe efter, det, de prøver på at opnå. Det vil sige, yder du ikke en ekstra indsats, jamen, så får du også bare det, som du har gjort, det, der er pligtopfyldende. Du opnår paradiset. Der er ikke nogen, der siger, at du kommer i helvede, hvis du udfører alt det, der er pligtopfyldende. Men du opnår ikke det der tætte og meget, meget specielle forhold, som du skal have til Allah subhanahu wa ta'ala. Du opnår ikke den perfektion, Allah subhanahu wa ta'ala har ønsket for mennesket ved at skabe os. Og det, vi kommer til at udføre af handlinger igennem vores liv, specifikt nu, når vi snakker om fødselsetikette, så er det måske meget, meget vigtigt at pointere og nævne, at når man har et barn, og når man har børn, og man opdrager sine børn, man gør sit bedste på at opdrage sine børn på bedste vis. Følger du de her specifikke instruktioner omkring de anbefalede handlinger om, hvordan man skal opfostre sit barn, hvordan man skal opdrage sit barn, hvilke anbefalede handlinger man kan udføre omkring sit barn, og barnet så alligevel ender med at være et dårligt menneske, når det bliver ældre. Er det så på forældrenes skuldre? Har forældrene noget med det at gøre? Så siger man nej. Så længe forældrene har gjort, hvad de kunne, og hvad der var i deres hænder, så har de ikke nogen, hvad skal man sige, noget på deres skuldre. Det vil sige, de behøver ikke at være bekymrede omkring det og sige, jamen i efterlivet, så kan det være, at jeg bliver straffet for det. På domsdag, så kan det være, at jeg bliver straffet for mit barn. Det endte med at være et dårligt barn. Gode eksempler på det, der er nogle profeter. Profeten Nuh, alaihi salam. Hans søn var også blandt kuffar, blandt kafirin. Han fulgte ikke sin faders ord. Hans fader var en profet. Hans fader havde prøvet at opdrage ham på bedste vis, men han endte alligevel på baggrund af samfundet, og hvordan samfundet var, samfundsstrukturen var, hvordan folk de tænkte dengang, så endte barnet alligevel med at være blandt de her kafirin. Og det var ikke profeten nu, alaihissalams skyld. Så derfor, på den her måde, kan man se, at når man udfører de her specielle og anbefalede handlinger, så ligger der en effekt i det. Men hvis resultatet skulle være noget i forhold til barnet, som ikke er i vores hænder, jamen så har du gjort din pligt. Og du vil stadig få alle de belønninger, du skal have. Omvendt, så kan man sige, hvis det her barn, som du har opdraget, og du har gjort så meget for, det ender med at være en god person, så vil det være belønninger, som ligger der for dig helt frem til dommens dag. Jeg kan give et meget godt eksempel på det. I en beretning, der finder vi, at profeten Isa a.s., han går forbi en gravplads på et tidspunkt. Og så ser han en af de her grave, der er her. Der er der en person, der er begravet. Han er død. Han lider. Der er en forbandelse over ham. Han er i sin grav, og han lider. Han er forbandet af Allah subhanahu wa ta'ala. Han tænker ikke mere over det og tænker, at det må være en meget dårlig person, der bliver forbandet af Allah subhanahu wa ta'ala i sin egen grav. Så han går videre. Så nævnes der i beretningen, at Isa a.s., han går forbi det samme sted cirka et år efter. Når han går forbi det samme sted cirka et år efter, så ser han, at den her person, der var i graven og tidligere var forbandet af Allah subhanahu wa ta'ala, at han led rigtig meget, han lider ikke mere. Det er som om forbandelsen er blevet ophævet af Allah subhanahu wa ta'ala, og han har det godt i sin grav nu. Så spørger Isa alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, hvordan kan det være, at den her person, der ikke er en forbandelse over ham længere? Sidste år, da jeg gik forbi samme gravplads, der så jeg, at han led. Han havde det utroligt dårligt i sin grav, men nu når jeg går forbi ham, så er forbandelsen ophævet. Han har det ikke dårligt længere. Han lider ikke længere. Hvordan kan det være, ja Allah? Så sender Allah subhanahu wa ta'ala wahy ned til
Isa alayhi salam. Det vil sige, han åbenbarer for Isa alayhi salam, om at den her person, der er begravet her, den her person har en søn. Den her søn er noget pubertetsalderen. Det, man kalder for bulugh i islam. Det, man kalder for, at man, når man er islamisk myndig i islam. Han er noget den alder. Og når han er noget den alder, så har han gjort to ting. Meget, meget simple og små ting. Det, han har gjort, det er, han har gjort en, han har repareret en vej. Der var en vej, den var lidt ødelagt. Den har han repareret med sin egen fri vilje. Den anden ting, han har gjort, det er, han har brødfødt en forældreløs person. De her to ting har han udført. Belønningerne for, hvad den her søn, han har gjort, det får faderen i sin grav. Den her fader, der var forbandet af Allah subhanahu wa ta'ala til at starte med. Men blot det, at barnet nåede pubertetsalderen og blev islamisk myndig og begyndte at udføre nogle gode handlinger, det så faderen resultatet af i sin grav. Det vil sige, alt hvad vi udfører gennem vores liv af gode handlinger, alt det vi stræber efter, det efterlader en effekt i den her verden. Det kan godt være, at effekten ikke er i vores hænder, og vi faktisk ikke har kontrol over dem. Men når der er en positiv effekt, så ser vi også resultatet af de positive effekter, det efterlader, de handlinger, vi har udført gennem vores liv. Så ser man det meget, meget godt med det her eksempel, hvor den her søn, som er noget pubertetsalderen, han er noget myndighedsalderen i islam, han er blevet baligh, han udfører to små gode handlinger, og Allah subhanahu wa ta'ala ophæver forbandelsen på den her persons faders grav. Så ser man på alle de her ting, alle de her handlinger, som er anbefalet, så hjælper de os på meget, meget specielle måder. Blandt andet, som vi ser det i de her forskellige beretninger, her nævnt i forhold til kvinderne, i forhold til det med at opdrage sit barn, og give sin barn god adab, give sit barn en god opdragelse, lære dem utrolig gode ting. Kommer de ud som gode individer, så ser du også belønninger af det. Det er det, man også kalder for sadaqa jariya. Lige så vel som hvis der er en person, som donerer nogle forskellige ting til velgørenhedsformål, såsom at støtte folk i Yemen, at give sadaqa, at give almiser, og hjælpe de her forskellige individer rundt omkring i verden, der lider. Jamen, når de her individer, de går hen og bliver ældre, og de udfører noget godt, så vil du også være en del af det. Det vil sige, Allah subhanahu wa ta'ala, som sagt tidligere, så har jeg den her idé og den her, nu ved jeg ikke, hvad man kalder det på dansk. Jeg har den her saying, som man siger på engelsk. At Allah subhanahu wa ta'ala, han leder blot efter undskyldninger for at give os belønninger og velsignelser. Det lyder måske en smule tungt, fordi jeg siger, Allah leder efter undskyldninger. Allah har ikke brug for nogle undskyldninger. Men det er for, at vi kan forstå det mere. Allah siger, gør den her lille ting, og jeg lader det regne over dig med belønninger og velsignelser. Så alle handlinger, som vi udfører, i bund og grund, de burde være for Allah subhanahu wa ta'ala. Alle handlinger, vi udfører. Så når vi snakker om alle de obligatoriske handlinger, så ved vi, at de er for Allah subhanahu wa ta'ala, fordi de er blevet gjort obligatoriske for os. Et godt eksempel, man kan give på det, det er, at Allah subhanahu wa ta'ala, når det kommer til tilbedelse af det, vi kalder ibadat, så har han gjort det en betingelse for, at ibadat, de kan blive accepteret af Allah subhanahu wa ta'ala, at du gør det med intention om, at du ønsker nærhed til Allah subhanahu wa ta'ala. I har sikkert hørt om det før, det hedder qurbatan ilallah. Eksempelvis, når jeg læser min 5 obligatoriske bønder hver eneste dag, så løfter jeg mine hænder til at starte med. Jeg har min intention på plads. Min intention det er, at jeg læser den her obligatoriske bøn, wajib qurbatan ilallah. Det vil sige, jeg gør det for at opnå nærhed til Allah subhanahu wa ta'ala. Det er min intention. Har jeg ikke den intention på plads, så er den her obligatoriske tilbedelse ugyldig. Og sådan er det med al tilbedelse. Det er kun i det her omfang, Allah har gjort det obligatorisk for os og som en pligt, at vi skal gøre det for at søge nærhed til Allah subhanahu wa ta'ala. Men i virkeligheden, så er det således, at alt hvad du udfører i dit liv, alle handlinger du foretager dig, alle de anbefalede handlinger, som vi blandt andet også har snakket om, gør du det for Allah subhanahu wa ta'alas skyld, så ligger der utrolig meget i det. Og i bund og grund, så burde det faktisk være sådan, at vi kun gjorde det for Allah subhanahu wa ta'ala. Alt hvad vi foretager os gennem vores liv. Eksempelvis selv når jeg tager ned og træner, selv når jeg går ind og går på kur og prøver på at spise sundt og prøver at spise noget mere grønt og passe på mig selv. At gøre det for Allah subhanahu wa ta'ala, det ligger der belønninger i det. Allah subhanahu wa ta'ala, han ved, hvornår du gør det for dig selv og hvornår du gør det for ham. Gør alt for Allah subhanahu wa ta'ala. Selv når det kommer til at tage en uddannelse, så har det i mente og tage det i betragtning, at jeg tager den her uddannelse. Hvorfor? Fordi fremadrettet i mit liv, det vil jeg gerne kunne gøre noget for Allah subhanahu wa ta'ala sag, for islams sag. Jeg vil gerne være læge. Hvorfor?
for at hjælpe andre mennesker for Guds skyld, for islams skyld. Jeg vil gerne være ingeniør, hvorfor? Jeg vil gerne tjene penge. Jeg vil gerne være en velhavende person, så jeg kan give mere almisse, så jeg kan hjælpe andre mennesker, der lider af i nød, for Allah subhanahu wa ta'ala skyld. Alt, hvad du foretager dig gennem dit liv, prøv at tage Allah subhanahu wa ta'ala og gøre Allah subhanahu wa ta'ala til centrum i dit liv. Så alt, hvad du foretager dig, det er for hans skyld. Inshallah, så håber jeg, at vi alle sammen kan gøre det, og vi alle sammen kan stræbe efter det i hvert fald. Inshallah, da. Her så var der nogle forskellige anbefalede handlinger omkring fødselsetikette, som jeg ikke har noget at fortælle jer. Jeg fortæller jer et par stykker af dem i dag. Vi afslutter det, der hedder fødselsetikette. Så nævner jeg to meget korte punkter afslutningsvis omkring det her forløb. Desværre nåede vi ikke mere i forhold til de andre etiketter og de andre anbefalede handlinger, som man kan udføre gennem sit liv, når det kommer til bolig, når det kommer til job, når det kommer til naboer, når det kommer til beklædning, når det kommer til det at spise, når det kommer til det at sove. Alle de her forskellige perspektiver er taget betragtning i islam. Det har vi desværre ikke nået. Men som sagt, inshallah ta'ala, hvis Gud tillader det, så vil vi fremadrettet, inshallah, måske starte et forløb senere hen, og I vil blive gjort opmærksomme på det, inshallah ta'ala. Som sagt, så nævner jeg nogle få korte anbefalede handlinger her til sidst i forhold til fødselsetikette, og så vil jeg nævne to punkter, og så afslutter vi inshallah for den her gang. I en beretning, der finder vi, at blandt de her rettigheder, som et barn har over sine forældre, så er der nogle specifikke rettigheder, som kun gør sig gældende for barnet over sin fader. Det vil sige, et barn, uanset om det er en dreng eller en pige, den har en rettighed over sin fader. Hvilken rettighed er det? At faderen til det her barn, han skal behandle det her barns moder meget bedre, end han vil behandle nogen som helst andre. Det er en beretning, vi har. Så den her rettighed, det er et barn, som har den her rettighed over sin far. Det vil sige, hvis faderen ikke behandler moderen ekstra godt i forhold til alle andre individer, som er barnets moder, så vil det sige, at faderen han har ikke opfyldt sin pligt i forhold til det, som er barnets ret. Jeg ved ikke, om I kan forstå det. Jeg ved ikke, om I måske gør det mere indviklet, end det i virkeligheden er. Meget, meget simpelt. En kvinde, hvis hun har et barn, hendes mand skal behandle hende meget, meget bedre, end han skal behandle alle andre. Det er en ting, som er utrolig anbefalet i islam. Det er en beretning, som vi har, som nævner noget omkring det her. Og så finder vi også, at i forhold til barn, det nævnte jeg også sidst, i forhold til de her forskellige stadier, hvor man skal lære sit barn, når det bliver eksempelvis 3 år gammelt, 3 år og 4 måneder, når det bliver 4 år gammelt, hvilke forskellige ord osv. du skal lære barnet at sige. Så er det utrolig anbefalet, hvor vi finder det i en beretning. Igen som sagt, Allah lader det regne over os med velsignelser og belønninger, blot for små ting som det her. Allah leder efter en undskyldning for at give os belønninger. I en autentisk beretning, der finder vi, at Allah subhanahu wa ta'ala, han giver os belønninger blot for det, at vi beder Allah subhanahu wa ta'ala om at give os et pigebarn. Det vil sige, ja Allah, giv mig en datter, jeg ønsker at få et datter som barn. Blot det, at du laver dua til Allah subhanahu wa ta'ala omkring at få et barn, et pigebarn, en datter, det vil Allah subhanahu wa ta'ala belønne dig utroligt meget, blot for at du laver den her dua, at du ønsker at få en datter. En anden meget, meget smuk beretning, som I har hørt den før, det er jeg ret sikker på. Det er i forhold til forskellen mellem et drengebarn og et pigebarn. Jeg synes bare, det er så utrolig smuk en beretning. Og hvis man virkelig lægger nøje mærke til det, det kan jeg måske også stille det som et spørgsmål. Det er, at hvorfor er det således? Beretningen siger, at når man får en datter, så tælles datteren som en hasana. Det vil sige, hun tælles som noget, som er en belønning. Men når man får et drengebarn, så tælles han som en velsignelse. Så en pige og en datter, når man får og bliver velsignet af Allah subhanahu wa ta'ala med en datter, så tælles hun som en belønning. Men når man får en søn, så tælles han som en velsignelse. Er der nogen af jer, der kan fortælle mig, hvad forskellen mellem de her to er? Og den her pointe, der nævnes her, den er utrolig smuk. Utrolig smuk, synes jeg. Hvis man får en datter, så er datteren en belønning fra Allah subhanahu wa ta'ala. En belønning fra Allah subhanahu wa ta'ala. Men får du en søn,
så skal du tage sønnen som en velsignelse fra Allah subhanahu wa ta'ala. Hvad er forskellen mellem de to ting? Velsignelse, det kunne være eksempelvis, at Allah subhanahu wa ta'ala, han har velsignet mig med utrolig mange penge. Eller Allah subhanahu wa ta'ala, han har velsignet mig med utrolig intelligens. Eller Allah subhanahu wa ta'ala har velsignet mig med, hvad skal vi sige, med utrolig meget styrke. Så velsignelser, det er noget, som Allah subhanahu wa ta'ala kan give dig her og nu i livet. Belønninger, det er noget, som du får, som du er berettiget. Datter er en god gerning, Allah subhanahu wa ta'ala har accepteret. Det er en meget god måde at anskue det på, at datteren, hun er en god gerning, Allah har accepteret. Derfor så får du en belønning, når du får en datter. Det er en god måde at anskue det på, men hvad er forskellen så? Hvis en søn er en velsignelse, og en datter er en belønning, hvor ligger forskellen mellem de her to? Berettigelse er haq. Når det er et spørgsmål. Berettigelse til haq. Berettigelse til haq. Når du får en belønning, så er det fordi, du berettigede den belønning. Allah han giver os belønninger, når vi udfører de her forskellige anbefalede handlinger, så giver han os belønninger. En velsignelse kommer og går. Det er også rigtigt. Det er også rigtigt. Men tilbage til det første, du nævnte, det er, at en belønning, det er noget, du er berettiget. Ligesom du er berettiget din løn, når du tager på arbejde. Du får den jo ikke, fordi de er flinke imod dig. Din arbejdsplads, de er ikke rigtig venlige imod dig. Det er derfor, de giver dig din løn. Nej, de giver dig din løn, fordi du er berettiget din løn. Så det er en belønning, du får, du er berettiget. Når du får en datter, så tælles datteren som en belønning. Men når du får en søn, så tælles det som en velsignelse. Hvad er forskellen mellem de her to? Og så nævnte du her, en velsignelse, den kommer og går. Jamen nu ser vi ikke på det fra det perspektiv. Inshallah, hvis der er nogen, der får en søn, så beder vi til Allah, at han kommer til at leve længere end sine forældre. Der er ikke nogen, der skal opleve deres børn dø, inshallah. Så er der en, der skriver her, fordi man mener, at kunne opdrage en pige giver mange gode belønninger, eller ligesom en dreng. Det er også en måde, man kan anskue det på, men det er ikke det, vi prøver at hive fat i her. Som sagt, I skal have to ting i mente. I skal tage to ting i betragtning. Den ene, det er, en datter, hun er hvad? En datter, hun er en belønning fra Allah subhanahu wa ta'ala. Hun er en hasana. Hun er thawab på arabisk, som man kalder det for. Men en søn, han er en na'ma. Det vil sige, han er en velsignelse fra Allah subhanahu wa ta'ala. Jamen, når vi opdeler det på den her måde mellem et drengebarn og et pigebarn, hvad er forskellen så? Så er det en, der skriver, på en måde lover Gud en godt i ens liv, når man får en datter. Det er rigtigt. Jeg venter lige til søsteren har skrevet færdigt, at han lover er mere fast. Han lover. Som sagt, så var I kommet ind på det nogenlunde. Til at starte med, så var der en, der nævnte, at belønning, det er noget, man er berettiget. Som sagt, eksemplet med, når man arbejder, så får man sin løn. Den løn, den er man berettiget. Det er ens belønning, kan man sige, fordi det, man har gjort. Hvorimod en velsignelse, der har du ikke specifikt gjort noget for det, men du får den her velsignelse, og der skal du så være taknemmelig over for Allah subhanahu wa ta'ala, når du får den her velsignelse. Det samme skal du selvfølgelig også gøre, når du får en datter. Men når jeg så siger, at beretningen nævner, at en datter er en belønning, og en søn er en velsignelse, hvor ligger forskellen så? Det er, at på dommens dag, der vil forældrene blive stillet til regnskab, når det kommer til, hvad sønnen har gjort. Fordi sønnen er en velsignelse. Og når sønnen er en velsignelse, så spørger Allah, hvad har du gjort med den velsignelse, jeg gav dig? Hvad har du gjort med den? Er din søn gået hen og blevet en dårlig person? Har du gjort nok? Hvorimod en datter, hun er en belønning fra Allah subhanahu wa ta'ala. Fordi Allah vil gerne have, som vi har det, som sagt tidligere, man skal se på det fra det større og bredere perspektiv. Gennem vores andre beretning, der siger, man skal være meget, meget forsigtig med sin datter. Man skal være utrolig blid med sin datter. Man skal passe utrolig godt på sin datter. Det nævnes også i vores beretninger, igen set det fra det større perspektiv, at hvis en fader kommer hjem, og eksempelvis faderen har 8 børn, han har 5 sønner og 3 døtre, han har købt nogle gaver, fordi han har været ude på en rejse, så nævnes der i beretningerne, når faderen bevæger sig ind til sin familie, så lad være med at sige salam, lad være med at gå hen til dine sønner først, tag dig først af dine døtre. Tag dig først af dine døtre, tag dine døtre til dig, kys dine døtre, giv dem gaverne først. Efterfølgende kan du give din søn gaverne. Hvad hvis hun ikke bliver et godt menneske så? Hvad sker der med forældrenes regnskab?
Jamen, hvis forældrene har gjort deres pligt, som sagt tidligere, så har de gjort det. Så vil de ikke blive stillet til regnskab for det. Det, der bliver stillet spørgsmålstegn ved her, det er, at når en datter er en belønning, så er det fordi Allah subhanahu wa ta'ala giver dig noget godt. Det er noget godt i sig selv. Blot det, at du får det, det er noget, som du får af Allah subhanahu wa ta'ala, som er en godhed i sig selv. Velsignelser, det er baseret på, hvordan du kommer til at handle med det. Hvordan resultatet bliver. Eksempelvis så er jeg meget rig i den velsignelse, jeg har fået fra Allah subhanahu wa ta'ala. Ikke fordi jeg er det, men blot som et eksempel. Hvordan jeg bruger mine penge, bruger jeg dem på mange dårlige ting. Det kommer til at stå til regnskab for. Kommer jeg til at bruge det på en dårlig måde eller en god måde, det kommer til at stå til regnskab for. Men belønninger er det ikke således. Belønninger er noget, som er en berettigelse i sig selv. Hvorfor? For Allah vil gerne have, at man skal tage det meget let på sine døtre. Det vil sige, vær hov mod din søn. Og når jeg siger hov, så mener jeg ikke at slå din søn. Og lad være med at være hov mod ham på en måde, som er unaturlig og ikke islamisk. Nej, man skal være lidt hovere mod sin søn i forhold til sine døtre. Som sagt, ser man på det fra det bredere perspektiv, så nævnes der meget klart og tydeligt, at de her døtre, dem skal man være utrolig påpasselig med. Man skal være utrolig mild, utrolig gavmild og sød og kærlig over for sine døtre. Som nævnt i eksemplet med, kommer du hjem med gaver, så giv først til din datter. Giv først kærlighed til din datter. Sig først salam til din datter, før du går hen og gør det til dine sønner. Der er selvfølgelig også flere beretninger her, jeg kan se, at tiden er gået over, men jeg nævner som sagt her til sidst nogle meget, meget vigtige punkter i forhold til hele den her diskussion og alt, hvad vi har snakket om i forhold til de anbefalede handlinger, hvor vi ikke nåede så langt, men indser Allah, så accepterer Allah subhanahu wa ta'ala det. Blot det, at vi sidder her og vi snakker sammen om de her forskellige anbefalede handlinger, hvordan man opnår nærhed til Allah subhanahu wa ta'ala, og hvordan man faktisk opnår en slags form for perfektion hos Allah subhanahu wa ta'ala, det gør man gennem de her forskellige handlinger, som bliver nævnt her. Men som sagt tidligere, så blot det, at vi sidder og snakker om det, og vi har de her lektioner sammen, og ikke kun de her lektioner, som jeg snakker om nu, eksempelvis om de anbefalede handlinger, nej, også alle andre lektioner, der har foregået her i Ramadan måned, blandt andet et forløb, som Sheikh Nassar har, Sheikh Muhammad Rani har, eller eksempelvis Sheikh Hassan han har, de her forskellige forløb, de her forskellige lektioner, der har været, blot det, at man deltager i dem, og man snakker om de her forskellige ting, der har Allah subhanahu wa ta'ala gjort det, at han giver utrolig meget belønninger, når man snakker om de her forskellige ting. Og man behøver ikke engang at handle ud efter de her forskellige handlinger, som man snakker om, og de her forskellige ting. Men blot det, at du sidder og snakker om dem, der har Allah subhanahu wa ta'ala gjort det således, at du får belønninger og velsignelser for det. Og det kan godt være, at I tænker, jamen det er bare noget, jeg sidder og siger nu. Nej, jeg har to specifikke beretninger, der findes flere end det, men to specifikke smukke beretninger, jeg har udvalgt for at kunne argumentere for min påstand. Den første smukke beretning, som bliver nævnt, det er, at profeten sallallahu alaihi wa alaihi, han bevæger sig ind i Masjid al-Nabawi, det vil sige profetens moské i Medina. Han kommer ind i moskéen en dag, så ser han, der sidder to rundkredse i den her moské, to grupperinger i den her moské. Den ene gruppering, de sidder i et hjørne, og de er i gang med at tilbede Allah subhanahu wa ta'ala hver for sig. Det vil sige, at de alle sammen er i gang med at læse du'a, de alle sammen er i gang med at bede deres bønner og læse Qur'aner, udføre det, der hedder tilbedelse og ihukommelse af Allah subhanahu wa ta'ala. Den anden gruppering, der også befinder sig inde i moskeen, det er en gruppering, der sidder og snakker og griner og snakker om en hel masse ting i forhold til islam, i forhold til Allah subhanahu wa ta'ala, i forhold til Allahs egenskaber, i forhold til, hvad der er halal, hvad der er haram, i forhold til etik og morale, i forhold til imamerne, i forhold til profeten, i forhold til alle de her forskellige diskussioner, der nu kan være omkring islam, det sidder de og snakker om, og de hygger sig, mens de gør det. Profeten, han går hen til den anden gruppering her, som er i gang med at snakke og have en diskussion omkring forskellige ting inden for islam, en vidensdiskussion, kan man sige. Han sætter sig med dem. Så bliver der så stillet det her spørgsmål til profeten efterfølgende. Ja, Rasulullah, da du trådte ind i Masjid al-Nabawi, hvorfor satte du dig så med den gruppering, der sad og snakkede og talte om forskellige ting? Hvorfor satte du dig ikke med dem, der ihukom Allah subhanahu wa ta'ala og tilbad Allah subhanahu wa ta'ala? Her så siger profeten, at dem, der sad og diskuterede de her forskellige ting omkring islam, omkring religion, omkring Allah subhanahu wa ta'ala, diverse ting inden for islam, der ligger der utrolig mange flere belønninger i det, end at sidde i et hjørne af tilbede og ihukom Allah subhanahu wa ta'ala for sig selv. Her så kan man igen se, at Allah subhanahu wa ta'ala, han ønsker, at vi skal have et nært forhold til ham, men man skal have en balance mellem tingene. Profeten, han understreger her, at
Hav de her samtaler. Hav de her sammenkomster. Sid med de troende. Alle dem, I nu kender i forhold til søstre og brødre. Sid med de troende. Sid og diskuter de her forskellige ting omkring Allah, omkring handlinger, hvad man kan gøre for at være en god person, hvad man ikke kan gøre. Og ikke fordi man skal vise sig frem over for nogen, det er ikke det, jeg mener, men blot det, at man diskuterer koncepter i sig selv. Og ikke fordi man udfører dem i sig selv i livet, men blot det, at man snakker om det, der ønsker Allah subhanahu wa ta'ala at give os velsignelser og belønninger for det. Det var den første beretning. Den anden beretning, der også understreger og argumenterer for det, jeg nævnte til at starte med her, det er, at når man sidder og har de her lektioner, de her diskussioner, så nævnes der i, nu har vi lige haft Lail al-Qadr, den 19. natten til den 19., 21. og 23. Shahr Ramadan, hvor der er en hel masse forskellige amal, man kan udføre, man kan læse forskellige du'as, man kan læse forskellige bønder, som giver utrolig meget belønninger. Hvis der er nogen af jer, der har Mafati al-Jinan, og I har den her specifikke form for Mafati al-Jinan, hvor der også er mustanadat med, det vil sige, at der også er nogle forskellige specifikke beretninger, hvor de forskellige du'as er taget fra, de også er der, så ser man, at der i en beretning nævnes, at i Layali al-Qadr, jeg vil også gerne lige fortælle jer, hvorfor jeg fandt den her beretning. Jeg sad og snakkede med en af mine meget, meget gode venner. Jeg kender ham sikkert godt, Sheikh Abbas. Han har også holdt taler i Danmark før, tror jeg. Jeg sad og talte med ham, så fortalte han mig, at de her Layali al-Qadr har haft så utroligt travlt, at han desværre ikke har nået at læse særlig mange du'as og særlig mange bønder i Layali al-Qadr. Fordi han har været så optaget med sine studier og alle de her forskellige ting, som kommer til viden inden for islam. Han er i gang med at skrive en bog, han er i gang med de her forskellige projekter. Han har været så optaget med det, at han desværre ikke har nået det. Så sagde jeg til ham, at jamen, det lyder faktisk meget godt. Ved du hvorfor? Så siger han, hvorfor? Fordi jeg fandt den her smukke beretning. Den her smukke beretning, som er nævnt i Mafati al-Jinan, den nævner, at den bedste af alle handlinger, det kan udføre i Layali al-Qadr, det er at have diskussioner og øge din viden inden for islam. Have diskussioner omkring islam og øge din viden omkring islam. Så blot det, at man sidder sammen med de troende og har de her forskellige diskussioner omkring anbefalede handlinger, obligatoriske handlinger, eller hvad end det er, der hjælper os med at komme nærmere Allah subhanahu wa ta'ala, der ligger der flere belønninger i det, end der gør i at udføre forskellige du'as og amal. Men der skal altid være en balance, som sagt. Afslutningsvis, så nævner jeg en sidste beretning, og det er igen måske i forbindelse med det, jeg har nævnt her til sidst. Det er fra profeten, sallallahu alaihi wa alaihi. Den siger, at jalisu salihu khairu min al-wahda. Wal-wahdatu khairu min jalisi su. Profeten, sallallahu alaihi wa alaihi, han nævner, at det at sidde sammen med en god person, og det nævnes så selvfølgelig, når man siger salih, så er det en troende person. En person, der tror på Gud. At sidde sammen med en troende person, og have en samtale med den her troende person om gode ting omkring islam, det er bedre end at sidde for sig selv. At sidde for sig selv derhjemme, eller i moskeen i et hjørne og bede og tilbede Allah, og ikke sidde med andre, så er det bedre at sidde med en troende person og snakke om de her ting, end at sidde for sig selv og gøre det. Efterfølgende, som sagt, så nævnte jeg, så siger profeten, at وَالْوَحْدَةُ خَيْرٌ مِنْ جَلِيسِ السُّ. Hvilket vil sige, at det er bedre at sidde for sig selv og alene, og ihukomme Allah subhanahu wa ta'ala, og tilbede Allah, end at sidde sammen med en person, som er dårlige. Der er en, der har skrevet også online. Jeg skal lige være sikker. Nå, altså, nu forstår jeg det. Det, at vi sidder og snakker, ja, det har ikke noget at gøre med, om du sidder fysisk sammen i et rum, og vi har en diskussion, eller om vi skal gøre det her online. Der er ingen forskel. Så længe vores samtale omhandler de her forskellige ting. Så er der en, der skriver, jeg er stadig menneske, ja. Blot det, at vi sidder sammen og snakker sammen. Det kan godt være, at vi ikke sidder sammen fysisk, men vi har jo vores samtale sammen. Vi kan høre hinanden. Vi kan snakke med hinanden om de her forskellige ting. Der belønner Allah subhanahu wa ta'ala os rigt. Allah lader det regne over os med velsignelser og belønninger. Vi takker Allah subhanahu wa ta'ala for at have givet os den her tawfiq og den her velsignelse af, at vi kan sidde sammen og have de her samtaler. Inshallah, så håber jeg, at I har fået noget ud af det. Jeg beklager rigtig meget, at jeg ikke nåede at fortælle jer flere gode anbefalede handlinger, og hvad man mere kunne gøre. Inshallah, så håber I kan tilgive mig. Jeg vil bede jer alle sammen meget, meget ydmygt om, at I husker mig i jeres du'a. I vil alle sammen være husket herfra. Hvis der er noget, der er blevet sagt, der ikke er i overensstemmelse med det, Allah subhanahu wa ta'ala ønsker, så er det alle sammen fra min side af.
alt, hvad der er blevet sagt, som er i overensstemmelse med det, Allah subhanahu wa ta'ala ønsker, så er det alt sammen kun på grund af Allah subhanahu wa ta'ala. Som sagt, husk mig i jeres du'a. Må Allah subhanahu wa ta'ala også belønne jer meget, meget rigt for jeres bestræbelser. Må han belønne jer for jeres faste, inshallah ta'ala. Og ja, hvis der er nogle spørgsmål omkring noget som helst, så er jeg selvfølgelig til rådighed. Hvis ikke, så akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.